Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der er der sket det mest fantastiske, eller faktisk her i nat, og det er stadigvæk nat, og jeg sidder og filmer den her video. Vi er rundet 50.000 subscribers. Stiller lige den her. Som I kan se, så har jeg opgraderet lidt. Jeg har simpelthen lige taget afsted til Bahamas eller andet. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg er hen. Jeg tror måske faktisk også, det er bare det Hawaii. Det er også fint nok. Det er faktisk bare green screen her bagved mig, men det lyder bare federe at sige, at vi er et eller andet sejt sted. Ja, det er lidt fucked, jeg sidder med de her briller på. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt, at vi har rundt 50.000 subscribers. Hvem skulle have troet det? Et halvt år 1000 eller et halvt år 100.000 hedder det. Det er sgu fedt, at der er så mange, der gider at se med, og det gør mig sgu glad. Jeg havde faktisk lovet jer, at når jeg rundede de 50.000, så ville jeg offentliggøre min allerførste YouTube-video. Det er sådan, at jeg har været på YouTube her i snart 8 år. 21. januar år 2009, der kom jeg på YouTube, og der uploadede jeg en video med min lillebror. Den hedder mig og Johannes. Den er rimelig fucked, og der er ikke noget særligt vildt at råbe hurra over, men det er bare sådan lidt grineren, fordi det var ligesom der, hvor det helt startede, altså hvor den allerførste video, den blev uploadet fra mig af. Der kommer lige et lille uddrag her. Min øje! Ja, det var rimelig fucked, som I nok kunne se. Jeg får noget hårlak i øjnene af min lillebror og sådan lidt forskelligt, der vi slåsser. Så ja, der er fuld video. Link til den hernede i beskrivelsen. Jeg har tænkt lidt over nu her, hvilke ting jeg skulle lave sådan her i min subspecial, fordi det skulle være lidt specielt. Altså, det er specielt, jeg har releaset den allerførste video. Fordi det er jo ligesom, det er en stor ting, det var der det hele startede. Og apropos jeg sagde til jer for noget tid siden i en video, om det kunne være grineren, at det samlede alle mine ører. Jeg har godt nok ikke fået samlet så mange, jeg har været lidt sløj til det. Men her kommer der lige nogen. Og hvad hedder det? Fordi jeg siger det hele tiden. Det er sådan lidt et problem for mig faktisk, fordi indimellem, når jeg ligesom løber tør for at sige noget, eller jeg lige skal stoppe op og tænke, hvad det er, jeg skal sige, så bliver det tit erstattet med Det ved jeg, det sker for rigtig mange, men jeg havde det stadigvæk. Jeg skal faktisk til at skynde mig, fordi nu begynder min ting her på det der skrivekortshastighed der igen der. Jeg ved ikke lige, hvordan det var, jeg gjorde sidst, så det er lidt... Også fordi jeg filmer i 4K nu. Jeg tror, det er et lidt andet princip. Jeg tror ikke rigtig, den kan magte det. Den har gjort det et par gange nu, så derfor snakker jeg sådan lidt hurtigt. Nu kommer det der igen. Jeg vil i hvert fald lige supplere og sige 1000 tak, fordi I gider at subscribe og følge med. Det er min første subspecial video det her, så jeg håber, I bliver sådan nogenlunde tilfreds med den, selvom den måske ikke bliver alt for lang. Men ja. Ja, den gjorde det så lige igen. Der er ikke mere tilbage end at sige. Jælle mange tak, fordi I gad at se den her video. Jælle mange tak, fordi I gad at se med så langt. Og fordi I supper. Det er f***ing awesome. Og skud ud til Peter Lovers på Facebook. Vi ses i min næste video.